Jeg synes, det er helt vildt, ikke også? Altså, hvor meget historie, der er samlet her. Der er jo millioner af dokumenter herinde. Ja. Og det er jo bare en my, der er digitaliseret. LinkeLives er et tværfagligt forskningsprojekt mellem Københavns Universitet, Rigsarkivet og Københavns Stadsarkiv. I LinkeLives der skaber vi historiske livsforløb og familieforbindelser ved at forbinde, eller som vi kalder det, linke, informationer imellem forskellige kilder. Det kan være kilder som folketællinger, kirkebøger og begravelsesprotokoller fra 1787 til 1901. Det gør vi både manuelt ved historikere som mig selv linker kilderne, men vi gør det også via algoritmer og machine learning. Folketællingerne indeholder lidt forskellig information an på, hvor i tid vi er. Der er visse informationer, som går igen på tværs af 1800-tallet. Det er informationer som navn, alder, ens ægteskabelige status, hvad for en stilling i husstanden man har haft, og også ens erhverv. Senere hen, der introducerer man også informationer som, hvor man er født henne, hvad for en religion har man, det kan være hvilket årstal er man flyttet til den pågældende kommune, eller også informationer om, man har handicaps. Hvad kan du sige om sådan en folketælling her? Jamen, folketælling her er fra 1801, fra Hassing Sogn i Thisted Amt. Og den indeholder jo forskellige informationer. Den er sådan opsat som en tabel, hvor vi øverst op har nogle præindskrevet informationer, man vil have, og så nedad oplistes så hver enkelt person, der har boet i Hassing Sogn tilbage i 1801. Hvad for nogle informationer kan man for eksempel finde her i toppen af tabellen? Jamen, det begynder egentlig med, at man gerne vil vide, hvorhen bor de. Jamen, her er det så i Hassing by, vi er, og hvad for et kan man sige, nummer familie er vi på. Her er det så den 4. familie, fordi vi har åbnet folketællingen op. Og så følger nedenunder her så alle de personer, som bor i Hassing by i familie nummer 4. Og der er først noget som deres navn. Her har vi Krabbe Nielsen. Så er det, hvad for en kan man sige, stilling i husstanden har han. Jamen han er mand, eller kan man sige husfaderen. Hvor gammel er han? Han er 56 år gammel. Så man ved, hvad hans ægteskabelige status. Han er gift for første gang. Så vil man gerne vide, hvad er hans erhverv, altså hvad laver han? Jamen han er husmand og smed. Så skal vi have 1860. Her kan vi jo se, at der er en ny række, der er kommet med. Hvad er det for noget? Jamen i 1850 bliver man også interesseret i at undersøge, hvor folk er født henne. Så her har vi altså en mand, der er født i Rønne, og han bor også i Rønne. Og det giver også mulighed for lige pludselig at undersøge, men flytter folk rundt. Det kan vi altså ikke i 1801, men det kan vi nu her i 1850. Og de data, som vi skal arbejde med, det har så også den her tabel med. Lige præcis, fordi vi har det her princip om, at vi skal skrive ind, hvad der står. Så lige pludselig får vi også de informationer med. Så på den måde kan vi få flere informationer, jo længere op i tid vi kommer. Ja. Er der nogle forskelle på registreringerne i for eksempel København, som vi ser på her, og en købstad, måske på Sjælland, eller et sogn et sted i Jylland? Ofte har København lidt flere oplysninger, end hvad vi vil finde ude på landet. Det kan være måden, man bor på. Altså her i den her for eksempel er det om, man bor i et forhus, et sidehus, en mellembygning, sådan for at fortælle noget om man bor, kan man sige, helt ude til gaden, der er fint, eller man bor lidt mere i baghuset om bagved. Det kunne også være i andre folketællingsår, hvor man er interesseret i at vide, hvor mange vinduer er der. For nok også at sige noget om typen af bolig, man har. Så det varierer lidt. Og her har vi faktisk hans kongelige højhed, kong Christian den 9. Så han blev altså også registreret tilbage i 1901. Og han opholder sig så på Amalienborg på slottet. I folketællingerne der er der en husstandsinddeling, så man kan se, hvem der bor sammen med hvem. Det kunne for eksempel være en far, mor og børn. I LinkeLives har vi så skabt et ID-nummer til den her husstand, sådan så vi også kan arbejde med de her husstands, kan man sige, enheder, når vi undersøger data. Hvad ser vi på her?
Her ser vi på en kirkebog fra Sorø Sogn i 1800-tallet. Mere specifikt ser vi lige på et dåb af drengebørn. Og der er registreret forskellige informationer om dem her i forbindelse med dåben. Nogle af de informationer er jo nogle af de samme informationer, som vi kan finde i folketællingerne. For eksempel deres navn. Kirkebøgerne indeholder informationer om kirkelige handlinger. Det er handlinger som dåb, konfirmation, vielse og begravelse. Og i de her, kan man sige, forskellige kirkelige handlinger har så forskellige informationer knyttet til sig. Og det afhænger lidt af, hvad for en type det er. For eksempel en dåb vil have information om en dåbsdag, et navn, hvem er forældrene til den døbte, og også hvem har stået fader. Og er der en sammenhæng mellem kirkebøgerne og folketællingerne? Kan man lave en? Hvordan kan man bruge det? Inde på LinkLives' hjemmeside, der kan man ud fra de ID-numre, som vi arbejder med i datamaterialet, der vil man kunne genfinde de her personer, hvis vi har skabt et livsforløb. Så selvom I kun arbejder med et udsnit af dataen, så kan I altså gå ind og finde, hvad har vi ellers registreret om den her person igennem livet. Når man digitaliserer kildemateriale, så vil vi som historikere gerne være opmærksom på, at man transkriberer, altså indtaster den kilde, man har foran sig, så tæt på originalen som muligt. Og de her originaler indeholder også, hvad vi vil kalde for støj. Det vil sige, bare fordi man skulle skrive noget ned, betyder det ikke, at det blev det. Så der kan være huller i materialet, hvor der lige pludselig ikke står noget. Og det gør også, at når der er huller, for eksempel i erhverv, hvor at kvinder og børn sjældent er indskrevet med et erhverv, at de huller kommer også med over i den digitale version. Så kan vi bagefter gå ind og udfylde det, kunne man kalde det, i nogle ekstra kolonner, så vi har mulighed for at arbejde med det. Det kunne være, at man udfylder det med et ord som ukendt. At det ved vi ikke, hvad de lavede. Men hvorfor kan det være vigtigt at få digitaliseret sådan noget kildemateriale som det her? Det er vigtigt at digitalisere kildemateriale, sådan så vi har mulighed for at arbejde med, kan man sige, de her mennesker og analysere dem på en helt anden måde. Vi skal tænke på, at Hassing Sogn er jo bare et enkelt sogn i hele Danmark. Det er altså næsten 1 million mennesker, der boede i Danmark på det tidspunkt. Dem kan vi ikke undersøge manuelt sådan her. Det er bare at kigge ned over folketællingen. Vi får altså mulighed for at undersøge mange millioner menneskers liv på en helt ny måde, eller zoome ind på det enkelte menneske ved, at vi har adgang til en større, kan man sige, datamateriale. Hvad kan man som almindelig borger, almindelig menneske bruge digitaliseringen af det her kildemateriale til? Jamen, man kan nu i dag ind på LinkLives' hjemmeside søge sin egen familie frem, hvis man altså kender til nogle informationer på ens kan man sige, slægt tilbage i 1800-tallet. Så kan man nu, fordi det er digitaliseret, de her folketællinger, finde sin egen familie.